skal mig og dig til at lave en challenge, der hedder Hvad siger vi? Challenge. Det er faktisk rigtig mange, der har spurgt mig om jeg ikke vil lave sådan en, så det tænker jeg, det gør jeg. Vi har noget gaffatape her, og så har vi skrevet 6 sætninger, så nemme sætninger hver, hvor der så siger 5 til hinanden, og så til sidst så siger vi så, altså jeg har en, og hun har en, som vi så siger til jer, og så skal I så skrive, hvad I så tror, vi siger. Giver det mening? Ja, godt. for mig gør det. Så giver det også mening for alle andre. Du til at få lov til at starte med at tage. Shit. Jeg kan ikke få det ud. Jeg siger bare, hvis jeg skal lide. Jeg kan ikke få det fra. Jeg har din saks. Jeg har ødelagt sådan en mikrofon. Men jeg kan sgu da ikke nå det. Du gør bare sådan der. Ja, okay, hold kæft. Det kan jeg ikke så godt. Ja. Prøv at se, hvor meget spyt der egentlig kommer ud på satan. Men jeg gør for selv. Hvad sker der for dig? Og vi har på... Der er noget sol. Igen. Din elefant hedder hånd. Din yndlingsfarve er grøn. Yay! Ding, ding, ding. Så kommer sådan en lydeffekt, sådan ding, ding, ding. Og så kommer der til at stå sådan lidt. Åh ja, det er faktisk min fjerde advent i dag. Det er derfor, vi laver den her video. Ja, så vi pynter op baggrund med sådan en lille lys og stjerner og sådan. Vi tænkte faktisk rigtig meget over det. Hvad er det, du siger? Der er sejl over det hele. Okay. Jeg får ikke en hund. Du får ikke en hund. Nej. Nej. Jeg har ikke en hund. Du har heller ikke en hund. Nej, jeg har ikke en hund. Du har ikke en hund, og du får heller ikke en hund. Nej. Ding, ding, ding. Jeg har heller ikke en kat. Du har heller ikke en kat. Du skal gøre det lidt sværere. Okay. Jeg tager. Nej, hold nu kæft. Det gør jeg bare. Hvad? Det er min nemme. Og der skal vi hjælpe for min hund. Jeg tænker, det var sjovt. Ja, fordi det er rigtig smart at gøre rundt om dit hår. Ja, der er lige blevet klippet. Nu kan jeg slet ikke høre mig selv. Jeg synes næsten, vi tog igen. Jo, det er angreb nu. Den anden fægter. Jeg tror, en hus nu. Du tror, du slår en brud for. Nej. Jeg tror, en hus nu. Du tager en fugl fra mulen. Jeg tror, en hus nu. Du tager noget, er det rigtigt? Nej, okay. Jeg tror, en hus nu. Du tror, du så en fugl. Så noget med en fugl at gøre. Nej. Jeg ved ikke, hvad du siger. Det er så langt. Men det er ikke så gul. Jeg tror, en hus nu. Jeg cykler i skole. Nej, det gør jeg, men det er ikke sådan. Jeg tror, en hus er gul. Du tror, dit hus er gul? Ja! Okay, var det sætningen, eller hvad? Ja! Du har set en prinsesse, der slår. Ej, det synes jeg ikke. Brug det. Du er så højt, at det er ikke så godt. Nå. Du elsker sviskeljus. Nej, jeg har ikke smagt det. Okay, prøv lige. Jeg prøver noget andet. Okay? Du forstår det så. Hvad er den anden ting, jeg skulle prøve? Du kan ikke huske nu. Okay, jeg prøver hvor det der. Min idrætslærer er dum. Din idrætslærer er for dum. Han er noget med idrætslærer at gøre. Nej, idræt er bare. Har du fået noget til idræt? Nej, jeg fik 7. Fik du 7? Undskyld kameraet, de har rykket sammen, men jeg skulle vise lidt en masse filer, fordi, eller en masse ting, fordi
kameraet var fyldt, selvom det ikke var fyldt. Så jeg forestiller mig den der skide sætning, som jeg ikke kan finde sammen. Jeg tager en dyb indånding. 3, 2, 1. Det er idrætslærer på dope. Okay. Jeg er sikkert, du sidder og bliver meget sådan her. Men jeg holdt det op. Det er godt nok også bare hun kom. Idrætstaske. Ja, det er idrætstaske. Okay, det er idrætstaske. Er blå. Er blå? Ja! Var det dem? Ja, så er der en til jer bagefter. Eller skal jeg sige det nu? Okay, sig det nu. Her kommer den så til jer fra der til jer, som I skal gætte, som I så meget gerne vil skrive ned i kommentarer. Kløv! Jeg kan lige sige det igen. Jeg var lige blevet kløvet. Så er det mig. Det var ondt her. Okay, jeg gør det selv. Lad nu af, jeg skal lige have den op. Ej, jeg kan jeg kommer lige tilbage, jeg skal ud til spejl. Oh yeah, filmen er der til noget for at fjerne... Hvad hedder det? Gaffate? Jeg har smagt det. Hvad laver du? Det kan falde ud! Don't do this at home. Det lyder som, du skal til at brække det sådan. Det er ikke så slemt, men du kan godt det her. Ja. Hallo, hvordan var det, du havde åbnet munden, fordi min mund var bare lukket? Har du ikke kommet løs? Jeg kan... Det så du helt, det kommer på YouTube. Jeg er ked af det, Maria. Ødelæg det her. Det er det, du kysser den. Det føles. Hvorfor har du taget min hånd frem? Kunst. Har du lyst hår? Jeg har lyst hår. Ding, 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 ding. Bor du i ovnen? Vores hus er brunt. Har I brunt hus? Er brunt, skal du få noget? Jamen, jeg husker det som hvidt. Hvad får den igen? Jeg har en lille sovepose. You see me rolling. Jeg har hvide sokker på. Det skal på børnehjem. Jeg er 14 år gammel. Okay. Jeg går lige til træstammerne, og jeg har fået tid til salami-is. Laveis. Jeg kan godt lide frostgave salami. Sandwich. Jeg kan godt lide træstammer selv. Jeg er forvirret. Det kan ikke være mening. Jeg kan godt lide frostgave salami. Det lyder som om du siger salami-is. Siger du salami-is?
salamiis. Du kan godt lide frostgørende salami. Ja, jeg kan godt lide træstofferne. Jeg synes, det var faktisk rigtigt. Jeg kan godt lide frostgørende salami. Jeg kan godt lide træstjerne. Salami. Salamis. Ja! Jo, det er de der træstjerner, og så kommer sådan en superlyd og sådan noget, så der er en eller anden historie. Og så er det der 3 stjerner, og der... Jeg kan ikke tekste. Alle har sådan mærke. Så har jeg et spørgsmål til dig. Ja. Du skal sige det. Og jeg har et spørgsmål til dig. Nå! Jeg har en sætning til jer derude. Skriv den der nede. Skriv blandt andet, hvis I kan gætte den, høre den. Skrådstræk. Følg mig på Insta. Det er jeg se på. Jeg læser den. Fuck siger du? Jeg går i 8. klasse. Det forstår jeg. Ja, det. Og det er fordi, når der er griner, så kommer det så meget luft ud, så kan jeg ikke komme ud. Jo, fordi jeg er hørt. Det var egentlig bare alt den her video. Jeg håber virkelig meget, at I griner, og I synes, det var sjovt. Skriv ned, hvis der er, I har et bud på, hvad det var mig, der til, sagde. Og så håber jeg bare, at I nyder jeres 4. advent. Ja! Og så like den her video, hvis der gerne vil have en vlog, hvor jeg vlogger hele den 24. december. Jeg liker det. Lysenes hjerter, Lucia, Santa Lucia. Skål. Hvad er det, I laver? Ikke noget, så er man helt tryg. Ej. Vi ses i mammas video. Bye. Hastig Molof. Nu vil jeg tage mig så fik man lige tage 1 million kroner. Hej hej. I don't want this anymore.